en sejr på 3-1. Det var nok ikke vendet, jeg satte bussen hernede, men hvordan kom den i hus? Ja, med hårdt arbejde og folk, der kæmpede og prøvede at søge med kanalerne og held. Hele kampen igennem prøvede vi at indlevere cool nok i sådan en lidt hektisk kamp. Så vi er effektive i dag. På de muligheder, vi får, og efter vi kommer på 1-1, får vi scoret igen. Og på en standard kom, hvis det var noget af det, der kunne bringe os ind i. Men jeg må også rose Sønderjysk. Altså, det var det bedste hold på banen også, mens de var en mand i undertal. Jeg synes, de gjorde det godt og gjorde det virkelig svært for os. Og sådan rent fodboldmæssigt kan vi jo ikke være sådan helt tilfredse, men på den anden side, så spiller vi en af de her kampe, hvor vi helt skal tilbage til Horsens ude, tror jeg, før vi sådan rigtig får en sejr eller det her for et par år siden, så det var dejligt. Det var sådan lidt paradoxalt, fordi at inden det røde kort, så det var sådan, så lige var så gode, så blev det sådan, at vi stillede op bagefter. Ja. Nogle gange er det jo sådan, altså det skal jeg jo ikke sige, hvad de gjorde, men de steppede op i hvert fald, og de blev pushet udefra, og både tilskuere og stab, så det gjorde de virkelig godt. En fysisk, virkelig stor præstation for mange af deres spillere, der har virkelig skabt problemer for os. Det gjorde de, og de skabte mange standarder, og de skabte mange bolde ind i feltet. Og man må også sige, at de måske har et par chancer sådan, mere end os, som er lidt større. På den anden side, jamen, så får vi jo den effektivitet, der skal til. Og sådan en, man kunne godt ønske, at vi var bedre til at forsvare os med bolden. Det var vi ikke gode nok til i dag, men til gengæld var vi effektive, når chancerne opstod. Havde I dommer tække? Nej, altså jeg synes, at Sønderjysk har gjort det svært for os. Jeg synes egentlig, at dommeren gør det okay. Altså, han kan jo ikke give rødt kort over straffe, så det er jo derfor, at vi ikke får rødt. Altså, han har jo lige ved holdvad, jamen altså, sådan er det jo. Jeg synes tværtimod, at der var noget af, altså den der frustration, der var lidt derinde, jamen den vil jeg egentlig bruge vores spillere for egentlig at holde sig cool i. Nu står jeg med 3 point. Hvad det betyder i forhold til, hvis I stod med 0, og så står man ude i kampen efter? Ja, altså, det bliver jo lige så svært i Aalborg og med lige så mange og måske flere individualister, men jeg synes, vi nyder det i dag, og der er lang tid til næste kamp, 9 dage. Og det var virkelig, virkelig svært. Jeg synes, at Sønderjysk gjorde det virkelig flot. Og når vi så ligesom er kommet videre fra det, ved noget sent på mandag, jamen, så kigger vi frem mod den næste. Når man tabte de sidste uge, så er det jo vigtigt at bounce tilbage, og det fik vi gjort. Det var flot. Hvis man kigger på sidste sæson, der fik jeg lidt meget sagt, kan man sige. Hvordan var det så på tavlen allerede nu? Ja, den har man måske haft hængende lidt over sig mandag til torsdag, ikke? Altså, hvordan kunne det have blevet, hvis ikke vi havde haft fået noget med i dag? Så det er vi glade for ligesom at have fået slettet, men en start, der tror jeg, vi skal lidt længere hen. Så vi skal stadigvæk skrave til os, og når vi er kommet så over det her, så har vi den næste kamp.